er sindssygt godt imod vores dummeste lifehack nummer 1. Så nu laver vi nummer 2. Det dummeste du for eksempel være det her, eller det her, eller det her. Det er seriøst. Ah! Okay, den første er, det ligner simpelthen en sodavandsautomat. Så det er simpelthen en dispenser med Coca-Cola. Undskyld, man kan ikke sige Coca-Cola. Det kan man ikke sige normalt. Coca-Cola. Er I okay? Okay, vi har. Hey, vent lidt. Er det på flask? Er det på flask? Det skal være på... Ej, close-up af en Fanta, der åbner, så kan man bare uden lyd, kan man bare forestille sig lydeffekten, der siger nej, eller psst. Det er det, den siger. Psst. Og på der siger den. Hvad skal der ske? Okay, det var dumt. Mate, du har pisset på gulvet. Hvorfor du pisset? Hvor er det her, ikke? Det var noget, jeg vågnede til. Vi lige nu, der passer vi min svigermors hund, ikke? Det var ikke Fanta, der lå på gulvet. Det smagte i hvert fald ikke sådan. Så han sætter et batteri ind på en airpump motor. Så klipper han den her, og han klipper en slange mere. Eller han snitter den. Okay, det er simpelthen de tre pumper, vi har her. Så når du trykker på den... Hvad fuck var det, der lige kom ud af mig? Så putter han simpelthen en hvad er det? Okay, han skærer hul i et låg. Det er faktisk sygt nok, det her. Så laver man sin helt egen... Jeg har glemt at lukke vinduet. Så nu har han en dispenser, det vil sige, når luften den pumper ned her, så pumper den op i den anden. Han putter den ned i, og så bam, så bliver der eddermame sprøjtet cola op i det glas her. Det siger... Godt, så bliver det limet pap, og det her er en spand! Eller hvad det ligner faktisk. Hvorfor ligner det et sæde? Han er i gang med at bygge toilet. Så kan den skide Fanta. Og det her, hvor det skal komme ud af. Vent lidt, er den bare bygget et pap? Det er sgu da det mest whack. Det skulle da være bygget. Shut the fuck up! Så trykker man på knappen, og pssst, så flyver der bare cola ud af bumsen, bumsen. Og så Fantan virker også. Kan du ikke også lige vise, at Spriten virker, for så tror jeg simpelthen ikke på dig. Det er den. Jeg kalder Cap. Not the Cap. Han har ikke kunne få den der Sprite til at fungere, så han laver bare vand. Nu skal vi til næste lifehack. Var det sådan, vores jingle var? Vi skal have en jingle. Jeg står som reklamemand her i midten, ikke? Og så står der her, så står der næste, så står der næste. Og så skifter jeg side. Det behøver jeg ikke gøre, fordi det kunne vi redigere. For eksempel så skifter jeg side nu. Det er redigering, baby. Men så kan man skrive life. Og så når det er hack, så sidder jeg og gamer, så er det sådan hack. Så det næste lifehack. Klip det sammen, så det lyder godt. Næste lifehack. Der er en dame, der sidder og sover, og hun får dasket noget ned på bordet, og hun lader som hun arbejder. Enten så har hun tænkt sig at lave sådan nogle fake briller, så det ligner, hun er vågen. Eller så har hun tænkt sig at lave en robot, som arbejder for hende. Ja, vågn nu op for fanden. Hvilken opfindelse har de tænkt sig at lave til at stoppe galskaben? Ja. Print øjne ud. Okay, dummeste lifehacks. Hun har jo ikke så store øjne. Umuligt, hun har så store øjne. Hun ser jo dum ud, mand. Hun ligner en simmer. Næste lifehack. Kaster dart. Jeg er dårlig til dart. Jeg er dårlig til dart. Jeg er dårlig til dart. Hvordan har du tænkt dig at lifehack det? Flyt pladen tættere på. Hun har lige smadret det der. Hun putter en ramme rundt om, og nu ligner det et kunstværk. Men hun blev ikke skid bedre til det. Vi skal til næste lifehack. Her har vi en ispind. Denne ispind skal snart ind på dette bord. Du... Wow. Ja, det er det, han gør. Han har tænkt sig at lette. Mate, han letter. Det var overhovedet ikke i midten. Det ser overhovedet ikke. Hvad har han tænkt sig at gøre med det her elastik? Nej! Han klippede elastikket. Ved du godt, hvor perfekt det elastik var? Det var rundt! Og nu binder du det fast til en ispind. Er det en guitar? Han laver en guitar. Det er verdens bedste guitar, den kan sige. Så putter han gaffatape rundt om den der pind. Hvad har han tænkt? Er det en bue? Det er en bue. Hvorfor er det altid buer? Vi kiggede på så mange forskellige. Okay, det er faktisk sygt det der. Jeg tror, hvem det går under for lige i øjet. Næste life. To ispinde. Wow! Så limer vi to ispinde sammen. Og har en fantastisk kop. Det er ikke en kop. Men har en fantastisk idé. Vi flækker den lige op. Klipper den af. Gør den klar. Så har vi en sprøjte. Jeg er kommet dertil, hvor vi reagerer ved at lave lydeffekterne til de her klip. Hvorfor har jeg overhovedet headset på, når jeg ikke kan høre det sådan skid? Der bliver limet på toppen af denne, og de putter denne skal ovenpå. Så har vi vores helikopterpinde, og vi ved stadig ikke, hvad de skal gøre. Men det er et meget spændende lifehack. Er det fordi, okay, håndtaget var for småt, så vi har lavet et endnu større håndtag med disse flotte ispinde. Okay, hvad er det? Nej! Mate, umuligt. Umuligt, han lige har lavet en f***ing telefonholder. Det er seriøst det dummeste lifehack, jeg nogensinde har set. Hold kæft, hvor er det dumt. Næste lifehack! Nummer 3! Er det 3 ispinde? Lad mig gætte det, er det.
der bliver lige noget ud. Sådan. Og så putter vi en motor ovenpå, og så har vi selvfølgelig batteriet, som er strammet nedenunder, når vi har en kontakt. Og kontakten, den ryger direkte på siden af vores batteri. Måske for at have en telefonholder igen, eller en køler til telefonholderen. Altså, jeg fandt slet ikke, hvad fanden der... Hvorfor? Vi putter noget limklat på, og putter en... Hvorfor kommer der... Er det hvad? Er det blyanter? Hvorfor er der blyanter på mig? Er det piskeris? Hvorfor kommer der snor? Okay, det er ikke et piskeris. Hvad er det? Ej! Hvis man putter den der ind i munden, ikke? Nu putter han snøre rundt om. Overvej den der leg, hvor man tager de der jordbærsnøre, og så kan man vikle rundt om, så har man bare den der ind i munden, så det blablabla. Hvis man kan få en tunge til at dreje hurtigt rundt, blablabla. Og så man bare slukke hele den der jordbærsnøre. Så den kan simpelthen snøre snore hurtigt op. Super ubrugeligt. Altså virkelig, virkelig ubrugeligt. Men hvis det var til jordbærsnøre ind i munden, jeg kunne have brugt det. Send det til mig, mate. Næste live. Okay, vi har taget endnu en lille motor. Den her lille mininøgle, den kommer ovenpå. Selvom det ligner en knap, men det er måske også en nøgle. Så lodder han lige noget et eller andet på. Han lodder noget mere på. Vi ved stadig ikke hvorfor. Han lodder noget mere på. Der bliver loddet og loddet. Hvad har du tænkt dig at gøre med det, mate? Der bliver skruet en... Det ligner faktisk lidt en skud. Måske er det et skud? Det er ikke et skud. Hvad er det? Så putter han en et bord på. Laver han en hjemmelavet boremaskine. Det vil være mærkeligt. Det er bare en hjemmelavet boremaskine. Det er en hjemmelavet boremaskine. Så han kan bore sin ispinde. Det er eddermame underligt. Altså det er jeg simpelthen nødt til. Hvorfor ikke bare købe en boremaskine? Hvis du skal sidde og bore din ispind med, hvorfor? Altså den var kraftig nok. Det er faktisk sygt. Og forkert! Det er sygt og forkert! Næste live! Nummer 5 ispind. Han er kæmpe fan af ispind, ham. Vi må se, om vi ikke kan skaffe ham et årsforbrug af ispind. Så piller vi lige den her grimme emballage af. Bum bum. Så har vi den normale emballage. Skærer hul i emballagen. Er det en kop? Du laver en kop. Mate, hvorfor? Det ligner, han klipper tonnejl. Hvorfor klipper du tonnejl, mate? Jeg håber ikke, en af jer sad og spiste mig til sådan her video, fordi nu har jeg vist om tiden, fordi jeg sagde tonnejl. Så bliver der limet og lasket og klasket. Og lige om lidt sætter han denne på et stykke flamingo-go-go. Han har lavet en lille flamingo-go og sætter det på en gaffatape. Nej, vent, det er stadion. Sætter på stadion. Ah, han har lavet en swiper til Tinder. Det er en Tinder-swiper. Er det ikke det, han har tænkt sig? 100p, det er det, han har tænkt sig. Why? Kan man spille LOL sådan der? You what, mate? Kan man spille A-RAM sådan? Jeg spiller røv meget LOL. Næste live. Her har vi nummer 6. Det er en, hvad er det for en Fanta? En Fanta Huxon Saxi. Så skærer vi lige emballagen op. Hvad har han tænkt sig at gøre med denne flaske? Putte vand i den? Hav. Hvad? Hvem? Ah, sygt trick, men han har 100% puttet et eller andet op i kapslen. Ja. Han har puttet farve i kapslen. Men det er sejt. Næste live. Det var en Pepsi. Hvad har han tænkt sig at gøre med Pepsi'en? Han limer en lille dut til den, og en dut mere til den. Og hvad skal der så ske? Har han tænkt sig at dut... Okay, kan jeg huske tidligere, da jeg sagde, at det var det mest ubrugelige lifehack nogensinde? Det her er da godt nok det dummeste, jeg nogensinde har set. Og ved I, hvad der er endnu dummere? At du ikke har trykket på den her næste video og set en video lige med det samme. Og selvfølgelig så gør du til den klokke. Fordi det her, det er jordbærkanalen, og I alle sammen er mine jordbærplukkere. Tak fordi I så med.